Hej hej. Så er vi på den igen. Stine og jeg er taget ud til Marbæk Plantage. Og i dag skal vi løbe det her 5 km virtual summer run, som Christina Skov Madsen fra Christina Extreme Running arrangerer. Hvis I har fulgt lidt med, så har I jo allerede set, at vi har løbet vinter- og forårsudgaven. Og i dag er det så sommerudgaven. Ja, nu vi snakker om Christina, så vil jeg da godt lige starte med at hæppe lidt på hende, krydse fingre for hende. For mens vi løber her, så er hun i Polen med det danske traillandshold og løb VM i bjergløb dernede. Så held og lykke, Christina, og bare give den gas. En anden ting, når nu vi snakker om hende, så vil jeg da også lige benytte anledning til at fortælle, at Christina, hun faktisk for nylig har overtaget den danske webshop med salg af HOKA 1-1 løbesko, som dem, som også har fulgt med helt fra starten af, ved, at jeg løber i og har gjort det igennem flere år nu. Og ja, hun er lige overtaget webshoppen. Lidt tilfældigt, jeg fandt ud af det. Men jeg sad og kiggede efter nye løbesko til Stine. Og så ja, opdagede jeg, at hun har overtaget den. Og så skrev jeg lige til hende. Jamen, det var rigtigt. Har du nogle gode tilbud? Ja, det havde hun. Og det er så blevet til de sko, som Stine løber i nu. Vi kan lige se første tur i dem. Kan vi lige se dem? Yes, HOKA 1-1 Tracer. Og så, ja, må hun også sidde lige smide en t-shirt i, så hun kan løbe og reklamere lidt, Stine. Så super, vi er meget glade for dem. Tak for det, Christina. Hvad er der så sket, siden vi løb forårsudgaven af det her virtual run? Vi har fået lidt mere gang i løbetræningen. Stine og mig, vi lavede en aftale om, at vi skulle løbetræne sammen en gang om ugen. Op til Vestkystløbet, som er det løb, vi plejer at løbe her i Esbjerg. Det er 9,2 km på den lange rute. Og den har du løbet, hvad, 4-5 gange eller sådan noget? 4. Og det skulle vi også i år. Men det var, som jeg sagde i forårsvideoen, det er ikke blevet til så meget løbetræning, så vi lavede en aftale en gang om ugen her den sidste halvanden måned op til. Så skulle vi altså have trænet sammen. Og det gløb, og det gjorde du også. Mm-hmm. Jeg var lidt spændt på, hvordan det skulle gå på dagen, fordi sidste år løb du altså en god tid. Og der var vist ikke nogen af os, der realistisk troede på, at vi kunne løbe lyset hurtigt i år. Men så dagen før løbet, så blev vi enige, eller der spurgte jeg Stine, hvad har du tænkt dig? Hvad skal vi prøve? Lægge lidt mere forsigtigt ud, og så håbe på, at det går nogenlunde, eller hvad? Ah, siger hun så. Kan vi ikke prøve at lægge ud, se om I kan slå tiden fra sidste år? Det siger jeg. Kan vi godt, men det bliver svært. Jamen, jeg vil godt prøve. Og det gjorde vi så. Og jeg ved ikke, hvordan du gjorde det. Men for satan, hvor løb du godt, mand. Vi endte med at løbe 1,5 minut hurtigere end sidste år. Og hvordan er lidt under 5 minutter per kilometer. 4,50. Det var sindssygt godt løbet. Så det... Der blev jeg imponeret. Ja, nu er det 14 dage siden Vestkystløbet, ikke? Og så her i onsdags, der var vi overløb lokale løb.
i vores kvarter, der hedder Guldagerløbet, eller nabokvarteret, hvor Stine bor med sin mor. Og der er 3 km, 5 km, 10 km og 15 km. Så jeg kunne ikke få dig lukket med på 10 km. Ah, 5 km, siger hun der. Okay, men så skal vi også give gas. Jamen, det er i orden. Og det gjorde du. Ja, i den grad skal jeg lige lov for. Stine, hun endte faktisk med at være hurtigste kvinde på 5 km. Og blev nummer 5 sammenlagt af alle på 5 km. Og overgik igen til sig selv. Vi løb under 4,5 per kilometer. Det var sindssygt godt. Jeg tror, det var 4,27. Ja, sådan noget af den stil. Det var satme flot. Så formen er ved at være tilbage. Okay. 2 måneder med lidt træning, håndboldtræning. Og så løb en gang om ugen. Så er du bare klar. Ja, det er næsten 5 kilometer. Vi kommer også lidt over i dag, men pyt nu med det. Som sædvanligt. Som sædvanligt. Ja. Det er ekstra træning. Det er gratis. Det koster ikke ekstra at løbe lidt længere. Nu har vi fortalt lidt om, hvad vi har lavet siden sidste gang, vi lavede løb. Jeg har faktisk glemt, at før vi løb Væskesløbet og før vi løb Guldagerløbet, som vi fortalte om, så løb vi jo Royal Run i Esbjerg. Den har vi lavet en video om, så den kan I lige prøve at tjekke ud, hvis der I har lyst til at se den. Inde på Team Trail Garns YouTube-kanal. Men inden vi er helt i mål, så vil jeg gerne slutte af med at sige igen tak til Christina for at arrangere det her. Hvis I bliver nysgerrige, så arrangerer hun massevis af løb. Så tjek hende ud på Christina Extreme Running. Tilmeldingen det foregår vist på den, der hedder sportstiming.dk. Og så tror jeg, at vi begge to vil sige tak for det gode tilbud på Stines sko og for t-shirten. Hvis I er interesseret, så er det jo timetofly.dk. Der er webshoppen. Og hun har også både en Facebook-side, Instagram-profil til timetofly.dk. Tjek dem ud også, der kommer nyheder omkring skoene. Og ellers så vil vi lige klare de sidste meter her. Og så er der medaljeoverrækkelse. Så blev vi færdige med Virtual Run, sommerudgaven. Det var meget hyggeligt herude. Mm. Det var roligt, for en gang skyld ikke noget med at løbe på tid. Bare hygge sig ude i naturen. Ja. Så ja, hvordan var de nye sko? De var gode. De var gode? Mm. Ja. Det er godt. Det var første forsøg. Det var godt, det ikke var helt skidt i hvert fald. Mm. Ja, så ved jeg ikke. Er det ikke bare tid til, at vi skal have medaljerne på? Jo. Vi får den her. Presser til trøjen. Yes. Tak. Kan vi lige vise dem lidt til kameraet? Lige lukke lidt tættere på. Stor og glad sol. Yay. Yay. Ja. Tak for turen. Selv tak. Ja. Og så tror jeg, ja, så er det vist bare tilbage at sige tak, fordi I så med. Husk, hvis I har lyst til at følge os lidt, Team Trail Garn, på YouTube og på Facebook, så gå ind og gerne give videoen et like, eller abonner på vores YouTube-kanal, eller
gå ind på Facebook-siden, følg os derinde, synes godt om vores side, så bliver vi rigtig glade for. Så ja, ellers så vil vi bare sige på gensyn. Tak for i dag. Hej hej.